Stege Kirke. Originalt et romansk bygværk bestående af apsis, kor og skib. Senere, i gotisk tid, blev kirketårnet bygget, og det fik den størrelse, som man ser i dag. Spidsvælvingerne, man ser i dag, er fra gotisk tid og blev bygget oven på de gamle runde hvælvinger. Spidsvælvingernes konstruktion skyldes både ønsket om at bygge et kirketårn, som ikke kunne støttes af de gamle hvælvinger, samt på gotikkens måde. Gotikken havde både en indflydelse på tidens arkitektur, men også på malerkunsten. I Stege Kirke ser vi en af de største og mest velbevarede udsmykninger af sengotiske kalkmalerier på Møn. Udsmykningen blev lavet i Stegeværkstedet. Stegeværkstedet var et murværksted, der lavede udsmykninger i form af kalkmalerier og hvælvinger til forskellige kirker fra omkring 1490 til 1510. Udsmykningen pryder de 3 høje hvælv i kirkens hovedskib. Den er dateret 1494 flere steder i kirken. Malerierne blev i 1892 afdækket og restaureret af Jakob Kornerup. Det vides ikke i hvor bredt omspænd malerierne er blevet restaureret. I dag kender vi til 4 kirker, som Stegeværkstedet har udsmykket med kalkmalerier. 3 af disse kirker finder vi på Møn. Stege Kirke, formentlig deres hovedværk, Borre Kirke, hvor kalkmalerierne er blevet kalket over ved deres afdækning, og Magleby Kirke, afdækket i 2018. Her ser vi nogle af de mest velbevarede kalkmalerier i hele Danmark, uden nogen form for opmaling. Malerierne er primært ornamentale, men der er dog stadig vrængemasker som i Stege Kirke, samt en del af en afbildning af kongernes tilbedelse. Da de så stjernen, var deres glæde meget stor, og de gik ind i huset og så barnet hos dets mor Maria, og de faldt ned og tilbad det. Og de åbnede for deres gemmer og frembar gaver til det, guld, røgelse og myra. En tolkning af dette maleri tyder på, at det er en afbildning af korsfæstelsen. Det består af et træ, det største i kirken og formentlig livets træ, et monogram, IHS, som står for Jesus, et hjerte, gennemboret af en lanse,
et kors, som fremstår som en del af monogrammet, og en stang med en eddikesvamp. Under træet kan vi se et monogram for Maria, samt navnene Johannes og Anna. Og se, forhænget i templet flængedes i 2 dele, fra øverst til nederst, og jorden skælvede og klipperne revnede og gravene sprang op, og mange af de hensårede helliges legemer stod op, og de gik ud af deres grave og kom efter hans opstandelse ind i den hellige by og viste sig for mange. Min Gud, hvorfor har du forladt mig? Epistlen skriver apostlen Paulus i sit første brev til korinterne. For ligesom legemet er en enhed, selvom det har mange lemmer, og alle legemets lemmer, så mange som de er, dog danner et legeme, sådan er det også med Kristus. For vi er alle døbt med én ånd til at være et legeme, hvad enten vi er jøder eller grækere, trælle eller fri, og vi har alle fået